Vi har før været ude og høre om, hvad folk synes om Gustav Jakobsen. Nu vil vi høre, om folk har ændret deres syn på ham. Ja, mand. Hvad synes du om Gustav Jakobsen? Hvem er Gustav Jakobsen? Ja, lige præcis. Undskyld. Hvad synes du om Gustav Jakobsen? Han Kan du beskrive ham med et ord? Nej. Nå. Hvad? Psykopat. Han er psykopat, okay. Hvad synes I om Gustav Jakobsen? Jeg er ikke. Nej, røvhul. Ja. Jeg er ikke tid, vi skal æde. Hej. Jeg kan ikke god dag. Ja, hej. Vi er på vej ned til Rådhuspladsen lige nu, for at høre, om folk har den samme holdning til Gustav Jakobsen, eller Mr. Jago dernede. Og det går vi stærkt ud fra, at de har. Hey, drenge! Rundkreds! I har vel alle sammen hørt Mester Jakob. Ja. Men hvad synes I egentlig om Mester Jakob? Han er ikke særlig god. Mester Jakob, han er hvad er han? Han er dårlig. Han sutter. Han er fucking idiot. Jeg synes også, han er en idiot. Undskyld. Hvad synes du om Gustav Jakobsen? Ham kender jeg ikke. Fuck. Ja, fuck. Ja, det er simpelthen ordet for Gustav Jakobsen. Fidel, han er stadig med i crewet. Og han vil så også gøre folk opmærksom på, hvad han synes om Mr. Jago. I hans seneste video, der siger han, at jeg er et beast. Nu skal jeg kraftedeme vise om, hvor beast jeg er, mand. Sådan, mand. Det gør det, mand. Stærkt, Fidel. Fuck Mr. Jago! Fuck dig, Mr. Jago! Beskriv Gustav Jakobsen med et ord. Han ødelagde, ja. Beskriv Mr. Jago med et ord. Et ord. Dum. Jeg går her med nogle islændere, og de er rigtig flinke. Hvad hedder hun? Hedder hun Maj-Britt? Hej Maj-Britt. Hej. Hedder du Maj-Britt? Nå, okay, det kan godt være. Kan du beskrive Gustav Jakobsen med et ord? Klam. Perfekt. Tusind tak skal du have. Hvad mener du om OIG TV smadrer Gustav Jakobsen? Det synes jeg er godt. Han har også fortjent det. Så man kunne høre, kunne folk rent faktisk ikke lide Mr. Jago, eller at de vidste, hvem han var. Så det, der var faktisk ikke nogen, der var måske lidt synd for ham. Det er lidt synd, ja, men han kan bare lade være med at være sådan der. Eller hvad? Jeg er enig. Jamen. Hej. Hej.